Hej igen alle sammen, velkommen til Den Er Bare God. What the fuck? Ja. Jeg sad og spillede noget Modern Warfare 3. Call of Duty Modern Warfare 3. På min computer. Jeg var sammen, eller en af mine venner var hjemme hos mig. Og han hørte noget Mozart eller sådan noget. Og det var bare totalt åndssvagt. Og jeg har aldrig hørt den der sang der før. Og ja. Ja. Det var nok ham, der hørte Mozart. Ja. Er han sådan en, der altid overrasker jer? Eller er det sådan noget helt normalt? Ja, fuck, der går en lækker pige derude, mand. Skal du kommentere alt, hvad jeg siger hele tiden? Den der pandabjørn derovre, den er fucking derovre. Den er frustrerende. Der er sådan en pandabjørn. Hvad er det? Pandabjørn. Det er flot. Jeg synes altid, at vi skal give min hånd. Ja. Tak for nu. Vi ses. Eller I ser mig, jeg ser ikke jer. Måske gør jeg. Måske ved jeg ikke, jeg ser jer. Men måske gør jeg det nok. Men vi ses. Eller du ser mig. Ja. Du ved, hvad jeg mener. Ses.